Hej, 8. A. Vi skal i de kommende 3 uger have om realisme i litteraturen og i andre produkter. Så det følgende her er en lille introduktion til emnet og en lille introduktionsopgave til jer, så vi kan arbejde videre med det på mandag. Så er jeg nu ved fjerne mit ansigt, så I bedre kan se det slideshow, jeg har planlagt til jer. Godt. Realisme er en genre i litteraturen og i billedkunsten og andre steder. Det er sådan, at det er en tilstræbelse på en virkelighedsskildring. Her i billedet ser vi et billede fra realismen i 1913. Det er Erik Rimb, som han er en af vores store realisme-malere. Han skildrer en mand, der står og venter på toget. Og det vi sådan skal synes er realistisk er både manden, hans cykel, træstativet. Altså der sker ikke noget overdrevet, som man ikke kunne forvente af virkeligheden. Det er ligesom det, der er essensen af realismen. Og det er sådan, at vi også har en nyere genre af realisme, som er reality. Her ser vi blandt andet den her side af reality og en stor genre, hvor man ofte blander virkelige mennesker med fiktionens steder som fjernsynet. Realismens former i litteraturen kan gennemgås historisk. Først og fremmest har vi den politiske realisme, som er fra 1830 til 1870, og den søger den her tragedie i menneskelivet og troen på Gud. Dernæst kommer den kritiske realisme, som Georg Brandes i 1870'erne står for. Hans samfundskritik munder ud i, at Henrik Pontoppidan den også skrevet en række tekster, som vi kan sige er kritisk realisme. Det påpeger de svære ting i samfundet. I 1930'erne vil man gerne beskrive en samfundsgruppe, der har det svært. Man vil gerne hjælpe det partiske produkt, når man beskriver de her virkelighedsskildringer af, hvor svært arbejder for eksempel har det. I 1960'erne er det kønnet og hverdagen, man synes er svært. Og det bliver her kønsroller og hverdagsmønstre, som er vigtige. Den magiske realisme sætter man, det er jo faktisk en lidt anden form for realisme. Det er her, man sætter en historie i en virkelig verden, og så implementerer man magiske elementer, som vi f.eks. kender det fra Twilight eller fra og man kan også se i Harry Potter, hvor de hiver virkelighedsting ind i en magisk verden. Yes. Jeres læringsmål lyder således. Du kan bearbejde en skønlitterær tekst på tekstens præmisser. Du ved, hvordan man skal bearbejde tekster inden for realismen. Du kan genkende den, du kender til fortællerpositioner, som indgår i en skønlitterær tekst. Du kan argumentere for, om et produkt er virkelighed eller fiktion, eller begge dele. Du kan tage kritisk og velargumenteret stilling til, om en tekst er fiktion eller virkelighed. Du kan diskutere forholdet mellem fiktion og virkelighed i dagens Danmark, med særlig fokus på medierne. Og her skal jeg bede jer som opgave at diskutere lidt med jer selv og jeres notesbøger og logbogen. Hvad er fiktion og hvad er virkelighed? Er Paradise Hotel fiktionen? Hvorfor og hvorfor ikke? Er Organode fiktionen? Hvorfor og hvorfor ikke? Er dit seneste Facebook-opslag fiktion? Hvorfor og hvorfor ikke? Og så skal I læse
Skraldemelder af Yahya Hassan fra hans digtsamling. Og så skal I beskrive for mig og for logbogen, hvorfor og hvordan bliver skraldemelder virkelig nær. Det er jeres opgave. Den skal I have god fornøjelse med, og så ses vi på mandag.